Et halvt år i virtual reality. Jeg har ikke forladt den her stol i et halvt år. Jeg har ikke engang været på toilettet. Jeg har bare siddet og spillet World of Warcraft. Og hvad sker der? Jeg er væk i et halvt år. Og så er hele landet bare lukket ned. Igen, et udstik om Kina. Velkommen tilbage til GameStore Tycoon. Hvor jeg håber, at jeres dag er mildt stedet, som er for min. Den er ret, ret god. Jeg lover for. Det kan godt være, at tingene er lukket, og folk er hjemsendt lige nu, ikke også? Men min butik er stadig åben. Så hvis du skal bruge en PlayStation 5 eller derover, så kommer du bare ned, ikke også? Vi har masser. Det hedder godt nok en PlayStation 5. Det hedder en RS5. Og vi har faktisk ikke nogen lige nu. Men det er det, vi skal i dag. For vi skal opgradere til level 8. Men jeg vil ikke gøre det nu, fordi jeg prøvede lige at tjekke det ud før, og så gik det hele i stå. Så jeg venter lidt. Der er en kane! Hvor blev den af? Det er en magisk kane. Okay. Men en af ting mig i det afsnit, skal vi kigge en lille smule på, hvad der ellers er ud over butikken. Fordi dernede... Er det en... Har han mit tøj på? Er det en, der har mit tøj på? Se, det er en, der er mit... Gave! Gave, vigtigere. Gave. Oh yeah! Money set the bag! Gør den noget, den er? Fik vi penge, eller? Jeg er forvirret. Jeg ved ikke, om vi fik penge. Men vi har en lille butik, og vi kan lige... Hvad sker der? Hvorfor er de her alle steder nu? Vi fik 100? Det er overhovedet ikke nok. Det kan jeg godt sige, at det er det samme. Det er overhovedet ikke... Undskyld mig, jeg sidder og bækker meget fast i mit... Hjælp! Okay. Stort problem. Okay. Ingen er mødt ind endnu. Der er åbenbart kun mig, der er på arbejde lige nu. Giv mig jeres penge. Det er fint. Hvad skulle du... Oh my god. Jeg burde have ansat nogen, ikke også? Jeg burde have ansat nogen, men det tænker jeg, det havde jeg så bare ikke alligevel. Sådan. Hvorfor skal jeg ansætte nogen? Jeg kan betjente dem like this. Jeg har da ikke behov for at ansætte nogen. Oh god. Er det tomt, eller er det bare helt mørkt? Nå ja, vi kan restock thingies. Der. There it goes. Politidrengen, hvad sker der? Word up the t-shirt, man. Hey dude. Very nice. Skal du købe den der? Det bliver dyrt. Den er ikke, lige den der ikke på tilbud. Jeg ved godt, det er lige ved Black Friday. Og der satte vi den ned med 1%. Og nu er den sat op med 200%, fordi Black Friday er slut. Sådan, okay. Vi er nok nødt til at ansætte nogen, hvis vi gerne vil kunne lave andre ting end stå... Okay, så vi kan ansætte alt muligt her. Vi kan ansætte... vi ansætter en restocker. Det skal vi, og så skal vi bare hele banden. Det har lige været Black Friday, men nu er vi klar til julesalget. Sådan, mand. Havde de ikke... Undskyld mig, sidst vi spillede deres spil, var det så ikke forskellige mennesker? $400 de nede i foråret, mand. Wow. Vi laver så mange penge, ikke også? De ringer ned fra banken og siger, kom Keen, du er nødt til at stoppe. Der er ikke flere plads på din opsparingskonto. Du har maxet din opsparing ud. Der er ikke mere plads. Oh my god, tænker. Det er jo helt vildt. Den er jeg så vild med den der. Lad os lige prøve at se. Hvad kan vi købe lige nu? Employees? Nope, we did everything, man. Tycoon? Okay. Så vi kan stadig have nogle games. Advertising. Vi skal have mere advertising. Kan vi... Advertising. Vi skal have meget mere advertising. Det er jul. Vi skal bruge alle vores penge på advertising. Ikke også? Det betyder, at vi reklamerer, så folk kommer ind og køber alle vores stof. Oh god. Har vi gjort alt det her? Okay, vi har gjort det hele, ikke også? Vi har dem alle sammen. Alright, det er fedt, vi har dem alle sammen. Registers. We got it all, Svane. Vi har det hele. Buildings. Muligvis har vi det hele. Se det bare lige. Muligvis har vi everything. Models. Vi kan ikke have det hele. Vi mangler der nogle spil. 37.000! Okay, så dem mangler vi en bunke af, åbenbart. Og vi mangler dem der. Oh god, vi mangler så mange penge. Vi mangler så meget stof. Okay, det skal vi selvfølgelig af først. Det skal vi selvfølgelig af. Så kører den her. 25.000. Extreme Gaming Full Setup. Yeah. Need cash, join the group. Næh, 10.000, ved du hvad, det rækker. Ikke en meter lige nu, ikke også? Det er alt det, jeg har brug for. Der skal jeg bruge meget mere end 10.000. Prøv at se der. Vi havde en i forvejen. Okay, men nu kan vi spille... Nu kan vi lave netværk. Så kan du spille på den her, jeg kan spille på den her. Så kan du spille... Hallo? Du skal spille på den der! Så spiller vi Counter-Strike. Okay. Så han vil ikke spille med mig. Hvad koster det? Okay. Vi tjener slet ikke nok penge til det her, mand. Okay, det vi har brug for, ikke også? Det er, at vi har brug for mange, mange flere penge. Men det får... Jeg ved ikke... Får vi penge, mens jeg ikke er inde i but... Det skal ikke dytte af mig. Kan du huske dengang, at blive kørt ned i julemanden? Okay, overlov. Vi har en motorcykel. Yeah. Sådan. Okay. Er den her vej, vi skal? Fordi jeg ved ikke, om vi... hvorfor gør den det der? Det bør den ikke gøre. Jeg ved ikke, om vi tjener penge,
Hvis jeg nu tager til housing for eksempel og kigger på et hus, fordi det kan godt være, at vi mangler 1 million kroner for at købe resten, men det kunne da godt være, det kunne da godt være, at vi lige fandt et hus, vi kunne købe i mellemtiden, ikke? Det kan da godt være, at vi tjener penge på et hus. Det ved jeg da ikke noget. Det må jeg få min sådan. There we go. Okay, så et eller andet sted her mener jeg faktisk, at jeg har et hus. Skal jeg se, det er nok det hernede. Vi har helt glemt, vi har et hus. Det er ikke engang pyntet op til jul eller noget. Hov. Jeg skal måske lige holde øje med det der. Okay, det er ikke engang pyntet op til jul eller noget nu. Der er faktisk ingenting herinde. Der har engang været et køkken derovre. Eller, det var så meningen. Vi har et toilet. Okay, det virker ikke. Vi har et toilet. Det er det eneste, vi har i mit hus. Okay, så det første, at der er en zombie. Er det min nabo? Det er min nabo. Det er din nabo-zombie. Han hedder Dennis. Ikke også? I skal ikke være super nabo-zombie Dennis der. Han er der bare. Ikke også? Jeg overvejer faktisk at lave en lille serie i Bloxburg. Sådan her op til jul, hvor vi skal pynte op til jul og sådan noget. Det ved jeg ikke. Det kan jo lige... Hvis I godt kunne tænke jer det, så husk lige at subscribe til kanalen og skriv det nedenunder. Fordi så ved jeg, om I godt kunne tænke jer at se det godt. Fordi jeg overvejer det. Jeg ved det ikke. En community park? Hvad er det for noget? Okay. Hvad koster den her? TV with Xbox. Kan jeg få en PlayStation måske? Det er dobbelt. Jeg skal i hvert fald have et køleskab. Requires house level 1. Det har jeg med. Bup. Den er... Requires house level 1. Bup. Yeah. Yeah. Kitchen sink. Yeah. We need it. Jeg går ud fra, at de bare kommer hen i mit køkken. Med. Requires housing level 1. Kan jeg... Owned. Jeg har det allerede. Kan jeg få andre ting? Torfald. 42 tommer. Det er ikke nok. Okay, har vi en seng? Det er lidt i tvivl om. Insufficient house level. Hvordan leveler mit hus? Måske skal jeg bare noget mere stof i huset. Okay. Instant level i sit hus, ikke også? Der er købet sådan en her. 450. Vi køber sådan en her. Men se, jeg tjener ikke nogen penge, når vi ikke er ved butikken. Det er lidt sådan, at den ikke bare får lov til at... Insufficient house level. Mit hus er ikke engang fedt nok til at have en Xbox. Nu stopper det. Okay, er det fordi, jeg mangler et minikøleskab? Insufficient house level. Nu jeg går fuldstændig amok. Hvis ikke motorcyklen viser, at jeg har enough levels, ikke også? Så ved jeg ikke. Pas på, dyt. Så ved jeg altså ikke, hvad jeg skal sige. Det er fint nok. Sådan. Se! Så har vi ude på terrassen. Har vi nu lige sådan en der. Jeg kan ikke huske noget. Sådan en har vi nu. Vi har et køkken nu. Så vi kan lave mad. Gå ud fra. Vi har nogle dæk derude. Det er skønt. Der er et eller andet sted, der er en bil, der ikke har nogen hjul lige nu. Ja, det er skønt. Vi har en scene. Hvordan level er den her? Okay, iPad. House. Loaning house. Jeg skal opgradere den her, skal jeg ikke? Det koster 2.500. Kan I se det? En lille mansion. Hvorfor er den klædt ud som en tiger på taget? Det kunne godt tænke mig at vide. Eller en giraf. En af de to. Hvad koster den næste upgrade så? Okay, så det her er max. Det er max, vi kan få på huset nu. Det er en ubehagelig trappe, jeg skulle bruge det her. Den kan min bedstemor da ikke kravle op af. Jeg kan ikke kravle op af den. Okay, så haven. Se, du har været... vi har en tagterrasse. Hvordan? Please, jeg kan komme op til min... Der! Wow! En tagterrasse. Det er altid drømt om. Mit hus har faktisk en lille tagterrasse. Jeg har ikke fået lavet noget, så jeg kan bruge den endnu. Men på et eller andet tidspunkt, så skal jeg lave noget på min tagterrasse. Det her, det er skønt. Så kan man kigge ud på trafikken og sådan noget. Det er bare skønt. Okay, så nu kan vi købe alt muligt mere stof til vores hus. TV with Xbox. Oh yeah. Kan vi bruge de her hatte til noget? Bedroom hat shelf. Ja, hvorfor ikke? Nu har vi den. Og sådan en er window drawers. We need it. Minikøleskabet. Det tror jeg nok, vi skal have nu. Hvad er det her? En garage. Alt muligt gøjl til min garage. Skal vi have en grill? Ja, tror nok, vi skal. Sådan en der. Ja, det tror nok også, vi skal. Tag den der. Den der har vi. Oh yeah. Hvad? Kan vi noget med det her? Vi har den. We got it. Okay, så nu mangler vi denne her. Another window bench. Ja, det skal vi bruge. Vi mangler denne, er det helt sikkert. Sådan, mander. Vi mangler computeren. Det er bombesikkert. Det er bogreol. Ja. Sådan. Den har vi. Okay, den her mangler vi. En skuffe ting. Havde vi den her? Vi har den. Okay, så mangler denne her. Mangler sofaen. Det er billig sofa, det der. Det er bare at sige. Mangler børneværelsesengene. Oh yeah. Vi mangler alt det her stof. Det er 42 tommer tv. Har vi ikke to tv nu? Et med en Xbox og et uden en Xbox. Det tror jeg, vi har lige nu. Jeg skal enter. Need this. Okay, jeg tror, vi har alt nu. Nu har vi et fully decorated level 2 hus. Og der er ikke flere levels nu. Så jeg kan godt droppe det. Der kommer ikke... Det er færdigt. Der er ikke mere nu. Yeah. Sådan. Parkeret.
der. Sådan, mand. Så man kommer lige ind. Det første, man ser, det der, hvor vi sidder og ser fjernsyn. Oh yeah. Man kan spise der. Der er ikke meget plads her, var det bare mig. Ude i kontoret, hvor jeg sidder og gamer hele dagen. Og ja, nu bruger vi bare overhovedet ikke haven mere. Efter vi fik tagterrasse, så er haven bare overhovedet ikke noget, vi er i mere. Det er faktisk bare spildplads lige nu. Det er et sted, hvor vi lægger skrald. Det er det eneste, der er lige nu. Og det gør vi også herude, kan jeg se. Nej, hvor fedt. Men det er en lækker tagterrasse, hva'? Prøv at se, vi har Masterchef-grillen. En lille sådan en bænk også. Det er så skønt der. Og så har vi også nogle flere værelser op nu. Lille børneværelse. Et lille værelse. Hyggerum. Legerummet, hvor vi kan spille Xbox, tænker jeg, fordi... What the crap? Et spøgelse? Er det mit genfærd, det der? Det ligner mig fuldstændig. Okay, hvis jeg hopper, så hopper du også. 3, 2, 1. Så er det. Den hoppede også! Okay, det er for creepy, det der. Det er et spøgelse. Det er mega meget spøgelse. Kom, vi er nødt til at køre. Vi er nødt til at køre. Hvad for den? Let's go. Let's go. Vi skal også tilbage til butikken, fordi vi skal bruge 500.000. Indtil videre har vi 2.000, og jeg har brugt alle vores penge. Det er julemanden. Julemanden er kommet med en kæmpe sæk penge for at købe alle sine gaver til børnene i min butik. Julemand, det skal du vide. Det sætter jeg kæmpe pris på. Hvad skal børnene have i dag, hva'? Hvad er der overhovedet noget her? Er det bare mig, der er fuldstændig tomt her? Der er mega tomt. Ja. Skal du ikke have en større? Det er den lille, det der. Du skal have den store herover. Du tager den lille. Den lille koster $11. Og det er en, der har været uartig. Det er en, der har været uartig, der får den lille. Det må jeg bare sige. Jeg kan så kunne have fået den store. Okay, lad os se. Så hver gang jeg forlader området, der kommer tilbage, så er det som om, at alle mine ansatte, de bare siger party, party, party. Og så ses vi, og så kommer de aldrig igen. Okay, julemand. Det bliver mange penge, det der. Det gør det. Okay. Det er okay penge. Det er, vi skal have det hele. Giv mig det hele. Vi skal have det. Okay. Så nu er jeg lige nødt til at finde ud af, hvad vi mangler for at kunne tjene max, fordi det, jeg sidder fast. Det er det, vi mangler nu. Vi mangler at have det hele, så vi kan tjene en masse. Okay, vi mangler virkelig mange ting. Vi mangler virkelig mange ting. Heldigvis så har vi en masse penge nu, og vi køber først en 10 terabyte harddisk. Sådan, det vil de elske. Så køber vi en 40 gigabyte RAM. Det er en mærkelig mængde. 5x8. Okay, den har vi nu, ikke? Den har vi nu. Så har vi grafikkort. Oh yeah, det kommer vi til at sælge meget af, det der. Så har vi en køler. Sådan, så har vi et bundkort. Det skal vi videre med også af. Så har vi et grafikkort med endnu federe grafikkort. Og en 16-tommers monitor, der koster 40.000 kroner. Wow. 20-tommer, den skal vi også. Den der har vi allerede. Okay, så skal vi have en premium-skærm. Yes. Premium-skærm, yes. Kabinet, yes. We need all this. Tænk, at der er så mange ting, vi ikke har købt endnu. Okay, nu har vi dem der. Dem har vi. Den store koster 100. Nej, 17.500. Oh, thank God, 17.500. Okay, 25.000 for den her. Jesus Christ, mand. 25. Okay, vi har købt en Alienware computer. Men vi har ikke flere penge. Vi mangler stadig at købe det der. Nej, den har. Okay, den der. Den mangler vi at købe. Den mangler vi at købe. Vi mangler at købe mega meget. Det koster så meget. Prøv at se, hvad den der kostede. Står der 900. Oh my God. Need cash. Gå væk. Okay, vi mangler mega mange penge. Så vi er nødt til lige at sælge noget mere stof. Der kan I bare se. Der er plads til 4 mennesker nu, der kan sidde her og drømme hele deres liv væk for evigt. Eller i hvert fald indtil corona over. Det lyder da ikke særlig dumt, gør det vel? Herover har vi 4 af de dyreste bæster, som vi kan spille computer på. Og det er nu tid til at opgradere bæksten. Er I klar? Hey Frey. Og hey fuld tid, drenge. Men nu sker det. Nu sker det. Are you ready for this? Fordi vi kan nemlig upgrade. Jeg ved ikke, hvorfor der er så 718, som om vi mangler noget. Der er ikke mere, jeg kan købe. Vi har købt everything, man. Vi har købt det hele. Vi kan opgradere nu til level 8. Kan I se det? Boom! Virtual reality. Jeg skal komme efter jer. Det der, det kommer til at blive dyrt. Det der kommer til at blive monster dyrt. Okay, lad os komme ud. Vi skal lige tjekke. Der er banen. Vi skal lige tjekke den ud udefra. Kom bare. Vi er åben. Det kan godt være, at du er hjemsendt, og det kan godt være, at der er corona og alt muligt, men vi er åbent, ikke også? Der er åbent i Kinas computerspilbutik, og du kan købe alt. Du kan købe den nye PlayStation 5. Ja, det håber jeg. Jeg ved det faktisk ikke nu. Men det tænker jeg, vi skal. Så vi går i iPad. Og vi skal, øjeblik, inden vi gør noget upgrade, er der mere upgrade? Level 9 coming soon. Så nu er vi på sidste level. Ligesom vi var med huset, ikke også? Vi er pro-gamers. Vi er pro-gamers lige her. Nu, advertise. Altid købe advertising først. Og selvom det sikkert koster mega dyrt. Vi skal have det hele, ikke også? Vi skal have det hele, men... Nu køber vi lige. Blocks X.
Ja. Exclusive? Ja. Virtual reality? Ja. Den der? Ja. Den der også? Helt sikkert. Sådan. Vi har stadig lidt penge tilbage. Vi har stadig en smule penge tilbage. Men advertising er altid vigtigst først, fordi det er det, der lokker folk ind i biksen for at købe all your stuff. Det er vores nye tage, det her. Der er ikke noget endnu. Det kan I godt se, vel? Men det kommer. Det kommer. Der er controllers derovre. Her kommer der sikkert til at være Xbox og PlayStation. Og exclusive? I have no idea. I have no idea. Men lad os prøve at finde ud af det. Jeg vil bare gerne have en PlayStation. Men kan vi købe flere kasseapparater? Nej, det kunne vi ikke. Nå, okay. Skal der bare... Prøv at se, hvor mange... Okay, jeg skulle sige, prøv at se, hvor mange mennesker vi har. Jeg ser, det er fordi, vi ikke har ansat nogen. Det er fordi, vi ikke har ansat nogen af en eller anden grund. Hver gang jeg forlader det... Og... Eller har vi? Er det Frej, der står i kassen lige nu? Det er sikkert Frej, der står i kassen lige nu. Øjeblik. Det er Winnie the Pooh! Winnie Pooh! Okay, okay. Okay, vi skal lige have nogle ansatte. Vi hyrer nogle ansatte. Det er... Så er der gang i biksen. Det kan jeg godt. Så er der gang i biksen. Easy peasy. Lemon squeezy. Sådan. De er på plads. Herren. Kom Keens Gamer her er på plads. Nu, solen er stået op. Folk er klar til at handle ind og købe det nye stuff. Og det nye stuff kommer på display nu, skulle jeg helt så se, mand. En klassisk konsol. Den skal vi ikke have. Skal vi ikke have. Jeg skal have en PlayStation 5. Der er controlleren. Der er controlleren. Men det går ikke. Den. En RS5 controller. Okay, vi kører den lige. Vi kører den lige. Så har vi controlleren. Sådan. Virtual reality. Der var den. Der var den. PlayStation 5 Pro. Oh yeah. Og så skal vi også have et VR headset. Vi skal også have et VR headset. Hvad er der mere egentlig? Vi kan også købe en Xbox Series X Alpha. I don't even know, man. Det er... Nå, den har vi. Den har... Så er det lige meget, ikke også? Den Imperial XL Godly Gamings, den har vi. Den har vi, manner. Okay, okay. Virtual reality. Mere... Vi skal have mere VR. Skal vi, have... vi skal have en Xbox også, ikke også? Der. Har vi... Det har vi overhovedet penge til. Vi har penge til den der. Vi har lige præcis penge til den der. Buy the thing. Sådan. There we go. Så der er den nye Xbox. Den er meget fed. Jeg vil gerne have en. Herover har vi den nye PlayStation 5. Og det er ikke bare den nye PlayStation. Det er Pro-versionen. Som ikke engang er ude nu. Du har kun fået den i min butik. Og så har vi controllersne til den også. Den er også mega fed. Hvis du kan lide zebrafarver. Så er den rigtig fed. Virtual reality. Oh yeah. Hvis du har brug for VR. Så er det her. Det sker. Det kommer til at blive mega fedt. Det er bare at sige. Det er bare at sige. Men som I kan se, så mangler vi mega meget nu. Jeg ved ikke engang, hvad der kan være den her exclusive. Hvad er det, de der gamle kontroller? Konsoller? Jeg tror, det er de her gamle konsoller, der skal være. Men for nu slutter vi død. Den her episode her. Hvis du kunne lide den, så husk at subscribe til kanalen. Så bliver jeg mega glad. Og kommentar på videoen kan også være mega nice. Tak fordi du så med. Jeg håber, vi ses.